Skulle vi ikke til at blive kærester? Ja. Ej, Jeg får min kinderægsamling. din kinderægsamling. Alle rigtige mænd har en kinderægsamling. Hvad er det for noget natarbøj? Dit gamle nattevagt på retsmedicinsk. Var der ikke noget med en psykopat og en nattevagt herinde for mange år siden? Skalperede sine ofre, knippede dem bagefter. Fuck, sygt, crazy, pervert shit. Var det ikke en ventesdokumentaren igen? Jeg som skød ham. Hvorfor tror du, Wermer er død? Jeg vil møde ham. Han har forsøgt at slå mine forældre ihjel. Han sidder på Sankt Hans. Kære far. Kære Werner. Fuck dig! Hun er blevet skalperet. Er det ikke Wermers signatur? Hvor er det fra? Er han sluppet ud? En copycat. Er du crazy? Ligesom din far? Så hun kan